Velkommen til vores introduktionsvideo iWall. I dag vil vi vise, hvordan vi starter iWall op, så du på 2 minutter kan have en virtuel tavle kørende oppe på væggen. For at komme i gang, skal vi have lagt tasken ned, vende den om med fronten op mod væggen, hvor du har tænkt dig at vise et billede. Du vender den op fra tasken. Således. Så har vi en smart lille ting her, hvor du simpelthen kan gå ind og justere højden i din iWall, således at det kommer til at passe op på væggen. Tager vi ledningen ud, så kan du se her, at iWall består af en PC, en projektor og et infrarødt kamera. Inden du starter iWallen op, skal du lige have sat ledningen i. Der er kun én ledning, så det er meget nemt og lige til at gå til, når du skal starte din iWall. Når ledningen er sat i, og du er sikker på, at der er tændt for stikkontakten, så trykker du på computeren og bruger den medfølgende fjernbetjening til projektoren for at tænde projektoren. Efter 2 minutter dukker der et kalibreringsvindue op, som I kan se her, med et rødt kryds oppe i venstre hjørne, og når det sker, er I klar til at kalibrere pennen. Lige så snart I har kalibreret pennen, så er I klar til at bruge iWallen oppe på væggen. En af de ting, som er meget vigtige, når du går i gang med din iWall, er at sikre dig, at der ikke står noget foran iWallen. Den her lille ting, som står foran på bordet, generer ikke i det projektbillede. Man kan faktisk gå ind og skygge for det infrarøde kamera, som sidder nede i iWallen. Så det er utrolig vigtigt, at du sørger for, at du ikke har noget glas, stearinlys eller andre ting til at stå foran iWallen, at det er fuldstændig frit, når du skal i gang. På den måde sikrer du bedst, at der ikke er noget, der skygger for dit kamera, således at du ikke har nogen problemer med at bruge pennen. Når du er færdig med din præsentation eller din undervisning og vil lukke ned for din iWall, så lukker du almindeligt ned på computeren og bruger din fjernbetjening til at lukke ned for projektoren. Det er vigtigt, at du trykker 2 gange for at der slukkes for projektoren. Når du så har slukket, er det vigtigt også at bide mærke i, at du ikke må hive stikket ud med det samme. Du skal lige lade projektoren køle ned. Det tager cirka 2 minutter. Så er projektoren helt kold, og så kan du tage ledningen ud af stikkontakten. På den måde holder din projektor længst.